7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Hvad er det betegnet som gæld? Nej. Jo, det er så. Nej. Jo, det er så. Nå. Er vi klar? Ja. Jeg kan ikke finde ud af vejret for tiden. Jeg gad godt, det var sådan noget sommeragtigt, inden jeg skulle til Grønland. Men det er det bare overhovedet ikke. Der var helt blot, da jeg tog hen til dig. Ja, det er der ikke nu. Ikke nu. Så i går, der skulle jeg op til Løkken sammen med min lillebror og Charlotte og sådan noget, ikke? Mm. Op og besøge mine forældre. Og der var pissevejr. Og så deroppe, ikke? Også, der synes man, det er sådan spændende. Nu kommer gusen. Det er altså bare koldt tåge, der kommer ind fra havet. Ja, ja. Jeg hader gus. Hvem var du deroppe med? Charles. Nå. Og min lillebror. Nå. Ja. Så, ja, ja. Hvad vil du gerne sige, din idiot? Jeg forstår det ikke mindre, du siger Charles. Jamen, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg gør ikke. Velkommen til Misinformeret. Velkommen. Jeg hedder Nikolaj. Jeg hedder Andreas. Det er podcast. En podcast. Det er en podcast. Hvad hedder det? Jeg tror, jeg vil gerne lægge ud med at fortælle noget fra nyheder fra egen navl. Du lægger simpelthen ud skarpt ud med en nyhed fra egen navl. Ja, det gør jeg faktisk. Mm. Og det er, fordi jeg har været ude at spille paintball. Ja. Og jeg er noget, jeg ikke forstår. Og din yndlingsaktivitet. Ej, jeg hedder at spille paintball. Der er noget, jeg ikke forstår. Ja. Hvorfor er det, hvis man skal lave det lidt mandet, og man skal ud og lave det vildt og sådan noget? Mm. Hvorfor skal det gå ondt? Jeg kan ikke fatte, hvorfor ting skal gå ondt. Det er, fordi det er mandet, når ting de går ondt. Det er ikke mandet, når ting går ondt. Jo. Det er kun idioter, der synes, ting det er fede, hvis det går ondt. Nej, det er ikke det mandet. Vi lavede sådan noget, hvor det hedder kaninjagt, fordi der er selvfølgelig en, der skal en kaninjagt på, mm-hmm. drak på. Det er jo klart, mm-hmm. obviously. Selvfølgelig. Ja, ja, det giver selv. Det er jo selvfølgelig. Ja. Så hvor vi skal starte med sådan, du ved, at stille ryggen til ham på 5 minutters afstand, så må han plukke os alle os to gange i ryggen med den der, ikke også? Gjorde det ondt? Ja, kæft, det gjorde ondt, mand. Det gør da sindssygt ondt. Altså, det gør vanvittigt ondt. Tøstræk. Jamen, jeg, du kalder mig da en tøstræk, bare fordi jeg ikke kan lide ting, ja, der gør ondt. Det har jeg også tænkt mig at gøre. Din perverse skiderik, mand. Bare fordi du sidder med nipple clamps og strøm i røven derhjemme, fordi du ikke kan få nok. Jamen, det er lige meget. Jeg er bare vant til det. Du ikke? Ja. Der er ikke noget, der gør ondt på mig mere. Det er der da. Nej. Du er den største tøs i verden. Det er det ikke. Hvis du bare fik halvdelen de sår, jeg får på arbejde, så ville du tage hjem. Du ville tage en uge syg. Jeg har altid flere sår, end du har. Det har du ikke. Jo. Mm. Nå, men paintball. Mm-hmm. Okay. Jeg synes virkelig, det kan også godt være, jeg ikke får noget ud af, for jeg er pisse bange, så jeg sidder bare og gemmer mig det samme sted. Jeg løber ikke rundt og har det fedt. Jeg kan godt sige, at typen er sådan en stor skød for hoften og sådan noget, men det er virkelig det er også, bare ikke. Det er også fedt, du har den der. Nu har jeg også, du ved, du har den der med, det gør ondt. Altså bare sådan, altså det føles ligesom, når du tager det der elastik der, så lige... Ej, det gør det ikke, for jeg blev skudt heroppe på toppen af hovedet, så jeg blev skudt på nip. Jeg blev ramt på nip. Ja, men at gøre sådan her på nip, det gør også mere ondt, hvis jo, du gør det igen, lidt varmt. Jo, igen, jeg snyder heller ikke dig. Har du ikke en hjelm på? Jo, men jeg blev stadig ramt på toppen af hovedet. Jeg har den der mask på, jeg har da ikke sådan en hjelm på. Ja. Men nu er jeg ikke ligesom dig, hvor jeg får sat de der startkabler på patterne, altså bare virkelig bare cranker op til 11, vel? Nej, altså, der er jo heller ikke noget, der går ondt på mig mere. Det har jeg sagt. Hvorfor er du min, der ikke noget, der går ondt på dig længere? Det gør det ikke. Det gør det da. Prøv at knibe mig på fingeren. Det gør det. Det gør det heller ikke ondt, at du kniber på fingeren. Nej, du har slet ikke sagt, at der er ikke noget, der går ondt på mig mere. Du kan ikke bare sige, prøv at have mig på kinden. Det gør ikke ondt. Det gør ikke ondt. Det kan det godt. Prøv at tænke sig, at der er nogen, de har det sådan, at de har så sensitiv hud, at hvis man rører ved dem, så er de sindssygt smerte. Mm. Jeg tager livet af mig selv, hvis det var sådan. Det havde også. Det er altså ikke værd at leve liv. Det gad ikke. Er det ikke dem, der har fibromyalgi? Hvad for en fisk? Fibromyalgi. Ja, det er sikkert. Det siger jeg bare ikke. Ja. Jeg kan bare ikke forstå, hvorfor der er nogen, der gider at leve et liv, hvor alt er besværligt. Der tror jeg sgu, at jeg er mere tilbøjelig til selvmord. Der er mere afhængig af selvmord. Hvis livet det bliver lidt for besværligt, så slutter jeg sgu. Hvis det er sådan noget med sådan, for nu er der, du er allergisk over for vand, jamen, så er vi sgu færdige med det projekt her. Du er så fucking heldig, du har en kæmpe altan, du kan hoppe ud fra. Jamen, det er det, jeg tænker. Men prøv at tænke, hvis du får at vide sådan, jamen, nu er du faktisk allergisk over for alt undtagen aloe vera, så du skal kun drikke aloe vera vand for nu af, og spise aloe vera. Mm, aloe vera? Mm. Jamen, hvis det er det eneste, der er kunne. Der er den der lækre drik, man kan få, hvor der er aloe vera-stykker i og sådan noget. Ja, det er enig. Det er ulækreste. Prøv at tænke, du er allergisk over for alt, så det var det eneste, du kunne få, og så alt andet næring, det skulle da igennem sonde. Jeg slår mig selv ihjel. Ja, ikke? Jo. Nå, sgu, jeg tager sgu hatten af for dem, der bare kan blive ved med at leve deres liv med alt muligt pis. Jeg gad sgu ikke. Nej, det gad jeg ikke. Jeg tror også, altså, jeg har så meget tilbøjelighed til selvmord, at der skal nok bare en flis lidt for langt op i stortåen.
Jeg har set dig. Altså, jeg har det der piskul hjemme med mig, hvor man får flis. Jeg har set dig, når du får en flis i foden. Du lægger jo kraften med nærmest sådan noget ruller på. Det er jo som at blive skudt i foden for dig. Ja. Det gør da også sindssygt ondt. Jeg tror hellere, at skydes i foden af en flis op i sin store tårn. Jeg får fliser i store tæerne. Ugentligt. Men tror du ikke bare, du skal flytte så? Nej, jeg kan godt lide at gøre det. Du kan godt lide det. Det er det, jeg siger. Der er ikke noget, der går ondt på mig mere. Du kan godt lide det der. Din største drøm, det er at prøve at gå rundt i en minefelt med bind for øjnene. Ja, det gør ikke ondt. Så kan du gå efter alle de andre børnesoldater og få lov til at gøre det. Ja, det er meget hyggeligt. Så er vi på at aflive pædofil. What? Ja. Bare sætte en masse små børn ud i minefelt, og så ser de ikke komme hen til dem. Ja, så skulle de jo få lov, hvis de fanger dem. Ja, hvis de fanger dem, så herreste gud. Ej, så skulle de lige næsten have lov, og så gav vi dem nakkeskud bagefter. Ja. Altså sådan lige, bam. Ja. Ja. Helt sikkert. Ja. Fuck dem. Det kunne også bare være sådan nogle, ved jeg ikke, sådan nogle af de der latex-dukker-agtige, nogen. Ja. Sådan nogle mellem til sådan nogle. Men det skal de stadig være sådan, at de næsten lige får lov, du ved. Ja. Bam, siger jeg så. Når de kommer ud. Åh. Ja. Åh. Nå, har du noget? Ja. Det har jeg. Jeg har været til fødselsdag hjemme med min mor. Mm. Meget hyggeligt og så videre. Det var det fint. Ja, men der er jo det, når man til fødselsdag, man ender altid med at skulle have gamle historier, som folk skal sidde og grine af. Ja. Og der er ret mange. Altså, for eksempel kan jeg lige nævne hurtigt, bare lige to stykker. Den ene hurtig, den anden måske lidt mere forklaring. Mm. Den hurtige, vi er i Frankrig. Jeg har været 10 år eller sådan noget. Jeg er med min mor, min moster og min mosters kæreste. Og min mor og min moster, de får så opgaven, hey, kan I ikke lige hoppe ind til bageren, og så lige hente nogle croissanter og noget? Ja, det kunne de godt. Og min mor, hun går ind og siger, det er croissant. Ja, selvfølgelig. Og bagerkonen står der, med? Det er croissant. Ja, selvfølgelig, to croissanter, ja. Forstår jeg det. Med? Det er croissant. Ja. Hun forstår det stadig ikke. Og det, min mor, hun så vælger at gøre, det er ligesom at sige det på engelsk. Ja, selvfølgelig. I would like two croissant. Ja. Eller hvad hedder det, bare I would like to, og så peger hun jo så. Ja, klassisk manøvre. Ja, og det der så sker, det er, at den her bagerjomfru siger, ah, to, så vi betyder alt på fransk, så den her bagerkone, hun tømte hele bagerdisken, så kom min mor ud, og min moster ud med bagerposer med brød, fordi de kunne, det var en større kamp at få hende her til at indse, at hun ikke skulle give os det hele, end at de bare betalte for det fucking brød og croissanten. Ja. De skal jo ikke, fremmed skal jo ikke komme og sige dit mere avanceret folkefærd end andre, når de ikke engang kan forstå deres eget ord for to. Nej, det er jo det. Det er jo ikke sådan, når du siger det ikke med det rigtige, du kan godt forstå det. Det er også. Jeg kan da også godt forstå, hvis der er en eller anden, der ikke kan tale dansk, der kommer op til mig og siger to stykker brød. Jeg ved godt, han vil have to. Ja, det er også det. Men nej, det var bare igen, I would like two. Ja, og så laver hun fingrene. Ja, hun laver to fingre. Og hvad jeg fik forklaret, så hun er stadig den der, dø. Igen, sådan lidt, eller kan du ikke engang tælle til to? Jamen altså, hende er bagerkone, hun har bare set til snit til at tømme hele lortet for tidlig fri. Det er jo også det, vi sidder og snakker om. Det er jo genialt. Det er bare sådan, giv de der turister, der er alt, hvad der overhovedet er. Ja. Det grinte vi rigtig meget af. Jeg har sådan virkelig grint meget af det siden, fordi jeg synes, det er helt vildt sjovt. Det er fandme sjovt. Ja. Hun har virkelig bare taget røven på din mor. Jamen det har hun virkelig. Ja. Den anden, som der ligesom kom frem af historien, det var så en af mig, som jeg faktisk havde glemt. Lykkeligt, eller hvad? Nej, ikke sådan. Ikke sådan lykkeligt, men jeg har bare glemt den. Ja. Kan du huske, i sin tid, jeg var på ferie med min mor og min mors veninde og hendes datter. Hvor der var jo Bulgarien. Bulgarien, ja. Ja. Der sker jo det. At vi er ude en aften. Jeg kan bare huske, da du kommer hjem, der fortæller du om, hvor mange lækker og tøser, der var på stranden. Ja, ja. Og man var nødt til at grave hul i sandet og lægge på maven. Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Ja. Nå. Continue. Var ikke i Sunny Beach? Jeg tror faktisk, det var. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor det var henne. Det var sådan et eller andet. Jamen, det var sådan et eller andet i den stil. Nå. Det var billigt, og vi havde ikke en rød reje at rejse for. Nej, det er jo men nu skulle vi prøve, vi har altid sådan, så vi har på sådan nogle campingture og sådan noget. Røvsygt. Ja, ja. Så endelig fik man lov til at få en udlandsferie. Ja, man, det var det fedeste. Ja, ja. Nå. Det der så skete, det var, at mig og så min mors venindes datter der, ja. Vi vælger så at tage en, og så op på hotellet tidligt og spille kort. Igen til det der med, vi har 8. klasse, og hun har så været gået i 6. klasse, ja, ja. Eller sådan et eller andet.
syvende måske. Jeg er 9, jeg kan ikke huske noget af den stil. Og så tænkte jeg, vi gad sgu egentlig ikke rigtig at være dernede, og det var kedeligt, og vi ville egentlig bare gerne op og spille noget kort og drikke noget cola. Selvfølgelig. Player. Det der så sker, det er, at vi går op, vi finder colaen frem, og vi sætter os til at spille kort. Okay, jeg bliver allerede varm om, og varm om livet nu. Det der sker, det er, at min mor og hendes, de bliver nede på en bar. De bliver nede på en bar. De drikker sig måske en lille smule varme. og det der så sker, det er, at jeg har en mor, som er meget distræt. Altså, hun kan gå fra det ene til det andet, og så igen, komfuret tændt. Nå, jamen, jeg skal forresten lige også ud og vaske bil. Ud og vaske bil. Hun er voldsomt distræt, min mor. Det der så sker, det er, at da det så har drukket sig, så det er lidt varme i blodet. Lad os sige det sådan. De kommer op og på det her hotel her, de åbner op, og de går ind. Og så går de så ind på værelset. Og der ser min mors veninde så det, hun ser. Tror af mig, der ligger og pumper i datteren. Nej. Jo, så ser hun bare bleg hvid røv, der bare... Nej. Jo, der ligger bare banker. Lå der banken i datteren? Og det, der så sker, det er, at hun når udråb. Andreas, det var fandme hurtigt. Ja. Sådan ikke, alla, hvad sker der? Ja. Men det havde jeg jo forventet skete, det her. Player? Ja, player, det gik fandme hurtigt. Ja. Indtil hun sådan... kigger op på værelsesnummeret og ser, at hun er gået forkert. Nej! Hvilket jo så ender med, at igen, de jo så bare gået ind på et eller andet fremme værelse, hvor der bare ligger to ind og pumper. Ej, hvor fjort. Ja, og så går de jo så op på værelset op til os, og så kommer de jo skraldgrinende ind, men de sidder der og spiller kort ganske uskyldigt. Ja. Og siden da... Og pumpet ikke i datteren. Ja, og siden da har jeg tænkt rigtig meget over det faktum... Om du burde pumpe i datteren? Hvad for noget? Nej, siden da har jeg tænkt rigtig meget over det faktum, at hun ikke udråbte Nadja, men Andreas. Nadja, det havde jeg forventet af dig. det er sådan lidt, Andreas, det var fandme hurtigt. I stedet for at sige Andreas og Nadja, eller Nadja, som hun så hedder. Hvad fanden foregår der? Kunne det være det, fordi hun synes, du er så grim, at det er tanken om, at du skulle nogensinde pavne i nogen, var så utænkelig? Det kan da godt være. Altså, hun bruger så den her, der hedder, at der er jo præcedens for det her. Fordi at jeg, dengang jeg var... Det ved jeg ikke, 5 år fortalte Nadja. Jeg ved godt, hvordan man boller. Stærk score, bliver det. Stærk score. Det er også det. Gud, hvis jeg var single, så ville jeg prøve at gå i byen og sige sådan, prikken i min skud og sige, ved du hvad, jeg ved godt, hvordan man boller. Ja, det er. Hvad siger du? Det er også det. Altså, det er jo så 10 år senere, eller sådan noget, så sidder vi så dernede, og så er det sådan, hey, for 10 år siden, hvad sagde jeg det her? Så jeg går ud fra, der pounder nu. Hey, kan du huske dengang, jeg sagde, at jeg vidste godt, hvordan man bollede? Hvad? Ja, hvor er det clown. Hvad hedder det? Jeg har lige en ting. Ja. Fordi det er sådan lidt fra sidste gang, hvor du prøvede at undervise mig, og undervise mig flot i, hvordan man er en god kæreste, og hvordan man er i parforhold. Nå, men jeg kan sagt, der er altid flere. Du kan altid bare spørge, for der er altid flere råd at komme efter. Men jeg tænkte lidt, at jeg ville prøve at se, om jeg kunne lære min kæreste Charles bedre at kende. Mm-hmm. Ja, ikke? Mm-hmm. Så jeg tænkte, hvordan gør man det bedst? Det er at komme ind i scenet på hende. Mm-hmm. Og hun har i lang tid skrevet dagbøger. Mm-hmm. Så jeg tænkte, mens hun ligger og sover, så napper jeg sgu lige en. For at komme ind i sindet, ikke også? Det kan godt være, at jeg tog den forkert, men nu har jeg den her. Den er fra da hun var 10 år gammel. Jeg tror ikke meget ændrer sig siden. Men lad os da prøve. Vil du høre lidt derfra? Gud, hvor er det her godt. Vi kalder det her segment her, har jeg valgt at kalde, en dag i 2005. Det kunne det være en torsdag. Måske. Lad os se, hvad vi finder her. Giv mig lige 2 sekunder. Jeg kunne selvfølgelig også godt have øremærket noget af det her guld her. Fordi jeg er sæt med det guld. Gud, jeg troede, du havde øremærket det. Nej, jeg har ikke øremærket det. Ej, der er også tegninger. Ja, der er alt muligt. Hun har altså ikke brugt hver side. Det synes jeg er skuffende. det er jo halv regnskov, der står bare. Men det der er... Det der er, det var der, hvor vi skal hen. Der var nogle tegninger på den ene side, så går vi skal lidt længere tilbage. Fordi... Det her, det er... Jamen, det er jo en måde at komme ind i sindet på en ung dame, ikke? Et barn. Man ligger møje, ikke? Et barn? Ja, møje bare. Altså, du er godt klar over, at det her, det er 2005, ikke? Da hun 10 år. Jo. Det var dengang, vi begyndte på gymnasiet. Ja. Nu synes jeg også, vi pensler det her meget ud, ikke? Hun er da heldig i natten, hun har ikke skrevet i. Hvad er det for noget svineri? Jeg ved ikke, det er ikke så det grundigt. Men der var bare en her. Der er også noget, der er skrevet med farvekridt i hovedet. Nej. Jamen, jeg venter bare her.
Jamen her er en, måske vi tager her. Altså, jeg ved godt, det trækker lidt ud det her, men det, vi skal have, der er men sådan noget. Nu tænker jeg, hvis nu, at jeg kan jo faktisk se, at der er faktisk meget farve deri. Kan ja. Du se farven? Ja, jeg kan godt se noget af det. Farveblidt. Her har vi den. Oh. Søndag 2005. Ja, hvad for en søndag? Ja, det var en søndag. Jeg tager lige. Vi var til en klassefest i Dus B. Julie tabte vores veninde ring, og jeg troede, at det ikke kunne blive værre. Men! Men det kunne det. Jeg så, at Niklas sendte en sms til en pige, der hed Pia, og jeg hørte, at han skrev, at de skulle være kærester. Slut. Jeg kan godt fornemme, at Charles meget gerne vil være kærester med Niklas. Jamen Niklas, han var åbenbart også en populær fyr. Prøv at se, hvordan hun er stadig til sms. E-S-E-M-E-S. Sms? Jeg er vild med det. Det er jo en e-sms. E-sms. Okay, det der kommer fuldstændig ind i en i sindet på en ung pige. Ja, men altså, der er jo meget guld her. Du kan også lige få en mere her. Anden påskedag 2005, mandag. En god dag, kan man kalde den her. Min lillebrors ven Mikkel kom på besøg slut. Jeg føler, at jeg bliver klogere på mit forhold til Charles. Har hun leget med lillebrorens ven? Jeg ved det ikke. Det står der ikke om. Og i så fald, der er vel lidt aldersforskel? Jo, lidt. Når man er 10 år. Altså, skal lege med altså, på, hvad ved jeg ikke? Nej, jeg tror ikke, hun er der. Jeg tror bare, det var det største skidt den dag. Det var, at han kom. Nå. Så skal det jo skrives. Det skal jo nedfældes. Jamen, det skal jo for evigt, som man siger. Jeg kan også godt lide her i, der kan man se, hvornår hun lærte, og så hvor hun bare skrev, du ved, som barn, og hvor hun så lærte skønskrift. Der er sådan en skæld der i. Nå, er der det? Ja, det er der. Og meget fascinerende. Hvornår er det cirka? Kan du give en dato? Nej, jeg kan nok give en vilkårlig dag. Jeg er også vild med. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er gift, bare fordi det andet det går hurtigt. Mest alt fordi du bladrer tilbage i bogen. Her skriver hun med sådan nogle lidt indiske, thailandsk inspirerede bogstaver. Det er faktisk sådan lidt. Det er skide godt. Jeg tænker lidt at vende tilbage sådan lidt fast i den her, for så at lære lidt. Jamen, mere om så Charles. Kan vi lige se, hvad er Charles for en størrelse? Ja, det er det, jeg tænker. Indtil videre, så synes jeg, det er meget positivt. Jeg er også vild med. Ja, der er to ting, jeg vil med ved den bog også. Ja. Et, dyrene foran. Ja, fremragende. Fremragende. Det er ligesom de der gamle billeder, der hang ved tandlægen. De der børnebilleder. Ja, hvor man kunne se alle dyrene, så skulle man sådan finde en tandbørster ind i sådan noget. Det er sådan lidt det samme, så jeg leder altså lidt efter en tandbørster, når jeg kigger på sådan noget der. Og to, så er jeg vild med, at man kan se på siden, at hver gang du skal åbne, så skal du lige pakke sådan en lille metalting op, der regner til en hængelås, men der er ingen hængelås. Nej, men selvfølgelig er der ingen hængelås. Og så er jeg vild med, at du har svært ved at åbne den, fordi du har svært ved, fordi der er to fra hende. Men selvfølgelig er der ingen hængelås, den klipper jeg da op i dag. Hvad? Hva? Noget andet er, at nu sidder vi jo dagen derpå, eller to dage siden, hvad fanden det nu var. Der var jo nogen, der legede med knive over i London, og det kunne de jo ikke finde ud af. Nej, det er de ikke. De var lidt for gode til det. Ja, det må man sige. Og her tænker jeg, nu har vi jo snakket om det en gang med de der terrorister og sådan noget der. Og det behøver vi ikke gøre igen. Men jeg kan godt mærke, at nu kommer der en folkestemning om, at de nu er skiderikker sådan nogen. Jamen det gør der, ja. Det er helt sikkert. Og der, jeg forudser lidt, at der sker sådan lidt med, nu skal de ikke også? Mm-hmm. Du kan godt forstå, hvad jeg mener. Det er alle dem, der er mørkløde, de skal ud af landet. De kunne jo finde på os med mig, men så. Ja, også mig. Vi er jo også mørkløde. Vi er jo faktisk det, man kalder latino. Jamen det er jo også det. Ja, du har jo romablod, og jeg får bare en fremavntagen. Du er en kartoffelfarve. Jeg har en fremavntagen. Ja, du er en fucking kartoffel. Nej, det er jeg ikke. Prøv at høre, din teater. Er det ikke teater, du er? Jo, det er teater. Ja, point being er, vi kan sagtens ryge ud i det her land her. Så jeg tænker lige hurtigt, vi kører en danshedstest. For lige at se, bare for at cementere, at vi godt må være her. Ja. Jeg har den på computeren her. Ja. Inden fra TV2's hjemmeside. Ja. Hvor mange spørgsmål er der? Jamen, der er 40. 40? Ja, og jeg tænker, at vi tager den sammen, fordi jeg tænker, altså... Vi er en enhed. Ja, vi er jo en enhed, ikke? Vi er en podcast, så misinformeret kan ikke blive smidt ud. Og hvis misinformeret ikke kan blive smidt ud... Så kan vi heller ikke. Så kan vi heller ikke, for Ej. Man kan aldrig nogensinde have stat værter på et program. Nej. Nå,
Skal vi bare lægge ud? Ja, det synes jeg. Så synes jeg også, vi kan lige diskutere spørgsmålet lidt frem og tilbage, ikke? Ja, men der kommer jo helt sikkert lige... Ja. Der var lige... Nå, hvad laver du? Jeg ved det ikke. Det var fordi, jeg var lidt tæt. Det er også lige meget. Nummer 1. Mm-hmm. Deltager monarken ved Folketingets åbning. Det gør hun da. Ja. Hun går lige og siger hej, hvad så? Okay, hey, what up? Ja, hvad så? Mm. Hvad laver I her? Ja. Ja. Jamen, så skriver vi ja. Mm. Så tog hun ikke også. Mm. Hvem har forældremyndigheden over et barn, når forældrene er gift med hinanden? Der er jo tre valgmuligheder. Mm-hmm. Moderen og faderen har fælles forældremyndighed. Mm. To, moderen. Tre, den forælder, der har højst indtægt, har forældremyndigheden. Altså, jeg ved godt, hvad det er. Men jeg ved også godt, hvad det burde være. Her tænker jeg, for alle mænd i verden, så vil jeg ønske, at det kunne være den, der tjener mest. Ja, det er det, men det er det jo ikke. Nej, og dog, fordi... Så har man bare ikke den samme form for bollefrihed, når man går fra konen. Nej, det er rigtigt. Men jeg ved godt, at statsforvaltningen går med det samme ud fra det moderen, der har. Nej, ja, det er også det. Men reelt set, så er det jo mor og far. Mor og far og barn. Det må det være. Ja. Mor og far og barn. Men det her er også toren. Allerede nu begynder vi at skille... Beskille hvid fra sort, ja. Som man siger. Fordi jeg ved da godt, hvad jeg tænker. Jamen, det er jo mor og far. Men så ved jeg også godt, hvad en syr med en bombevest, han tænker. Med mest Semtex, eller hvad? Sofia? Ja. Okay. Tag et eller ikke? Mm, mm. Hvad fortæller den runesten, som Harald Blåtand rejste i Jelling omkring 965? Mm-hmm. Er han tog på vikingetogt i England? Mm-hmm. Er han indført demokrati i Danmark? Mm-hmm. Eller er han indført kristendom i Danmark? Altså, nu har jeg jo set Lars Mikkelsen fortælle om den sten. Ja, det har jeg også. Fremragende program. Ja. Hold kæft, han har en god stemme. Han har en vanvittigt god fortællestemme. Og så elsker jeg, at han bare er blevet flået rundt for, du ved ikke, stå på en gletsjer til en scene. Ja. På 4 minutter, 3 minutter. Jeg har kun lavet 5 afsnit, hvor vi stopper i den sene middelalder. Jeg håber der for helvede, der kommer flere. De har jo nu for første gang castet Neer til det. Og det er simpelthen fordi, de skal jo, der kommer en vis periode i Er det slaveri? Det er nemlig, da vi begyndte at kolonisere. Det er det, jeg vil sige. Så det kommer. Har du været inde og skrive under på, at vi skal sige undskyld? Nej. Det har jeg heller ikke. Jeg gider ikke sige undskyld. Hvorfor skal jeg sige undskyld? Det er da ikke mig, der har sådan en slave. Jeg har da ikke haft en slave. Jeg kommer da ikke fra en af en dansk rig slavefamilie. Nej. Gider jeg ikke, jo. Ja. Gud, Byrdal. Gud. Du siger lige hurtigt undskyld, gør du ikke? Hej. Prøv at høre. Jeg ved godt, at der i nogle steder står, at sønnen skal undskylde for faderens sønner. Det skal jeg ikke ind for. Det gør jeg simpelthen ikke. Jeg får simpelthen for meget til undskyld for, så. Men det er vi ikke enige om. Det er nok ikke demokrati, når der er en kæmpe Jesus. Mm, nej, og tage betragtning af, at han sådan ret meget vil være, du ved, konge. Ja, ja. Så siger vi 3. Mm-hmm. 4. Hvilken videnskab fik stigende magt i oplysningstiden? Æstetikken? Naturvidenskaben, teologien. Altså, æstetik, det vil jeg ikke være. Æstetik, det er noget, der ser flot ud. Nå, er det en videnskab? Det er det vel. Hvis man blogger, så er æstetik vel en videnskab. Eller bøse. Ja, det regner. Tim Lykke Mille, ikke? Ja. Nej, han er vel mere viking. Men han er viking. Han tror, han er viking i hvert fald. Ja, ja. Jeg fatter ikke, hvad Tim Lykke Mille står for. Jeg fatter det ikke. Nå. Jeg tænker, det er naturvidenskab. De kan godt lide blomster og sådan noget pissemøg. Hvad er det for en tid, du sagde? Jeg hørte det faktisk. Oplysningstiden. Nå. Det er det supervidenskab. Ja, det er det. Vi har gået videre. Mm. Med jyske lov gjorde man op med den tidligere tradition for blodhævn, hvor slægter hævnede sig på hinanden. Hvornår stammer loven fra? 1200-tallet, 1500-tallet eller 1800-tallet? Det her ved vi kun, fordi vi har set... Hvad fanden var den hed? Vi har set den der The Prince and Me. Ja, vi så toren og treeren, fordi toren var så dårlig, og så var vi nødt til, at det var skammeligt dårligt. Ja, vi så treeren, det var der, hvor de kom til Danmark. Hvor nej, det er de jo allerede i etteren. Er de det? Ja, ja. Nå, jamen, her der var de der, hvor hun siger, dronningen er luder. Ja, det er jo der, hvor at dronningen, hun skal ligesom have den her dansk undervisning, og ender med at skulle sidde og sige, dronningen er luder, hvilket... Et lyder sådan rimelig kikset og dårligt, og to, hvem ville nogensinde gøre det? Ja. Den anden ting, jeg synes, der er rigtig sjovt i det her, det er jo, som vi nu kommer ind på, ja, at hele filmen bliver reddet, jo. Ja. Hele filmen bliver reddet. Kongebrylluppet er reddet. Yes. Fordi
at man finder et smuthul i jyske lov. Altså, man bliver stadig med dansk lov. Men det var i 1200-tallet. Det var nemlig i 1200-tallet. Yes. 6. Der er 40, ikke? Mm-hmm. 6. Skal man ved religiondyrkelse respektere de øvrige regler, der gælder i samfundet? Der vil jeg jo tænke klart nej. Der vil jeg tænke klart nej. Mest af alt, fordi jeg er i gang med at lave min egen sekt, og jeg synes, det kunne være super fedt, hvis man ikke behøvede, for hold kæft, hvor kunne jeg få meget. Ja, helt vildt. Strange. Ja, helt vildt. Altså, min sekt, den skulle også være meget med, at det var mig, der skulle bolle. Ja, ja. Ja. Altså, det er ligesom, ham, der har været ham der over i, over i Kamerika, en, der er endnu en af de der sektledere der. Ja. Det er super sjovt. Jeg så det lige her den anden dag. Han har lavet sådan en, hvor han siger, okay, jamen, så kan du komme herind, så skal du betale mellem 100 og 300 dollars, for ligesom at få sådan en jeg ved ikke engang, hvad fanden det er, sådan noget tilgivelseagtigt. Ja, ja, ja. Og det han skulle, det var, at man skulle seksuelt overgreb, man skulle æde hans sæd eller deres egen poop. Jamen altså, hvis man får folk til det. Ja, og det betalte de så $200-$300, mellem 100 og 300 dollars for, simpelthen æde deres egen poop eller hans sperm. Han vinder! Han vinder! Ja, men jeg tænker bare lige, for at vi ikke bliver smidt ud af landet, så er vi nødt til at sige ja. Ja. Mm. Ja, men det er man jo. Man skal respektere de andre regler. Uh-huh. Ja, ikke? Hold om kæft. I hvilket stjernebillede opdagede Tycho Brahe en ny stjerne? Var det Karlsvognen, Lyren eller Cassiopeia? Her er på usikker grund. Jeg tror sgu ikke, det er Karlsvognen. Ja, jeg tror, det er Cassiopeia. Hvad var det, den anden var? Lyren. Jeg har aldrig hørt om den. Nej, jeg tænkte Cassiopeia, men ja, det er også der det. Med svung i den. Ja, det er også, den kender jeg også lidt til, så ja. Så ja, den kan vi godt sige. Okay. Fik kvinder stemmeret, da grundloven blev indført i 1849? Nej, det burde de heller ikke have. Nej. Hva? Det er det. Hvorfor? Why fix something that ain't broken, som man siger? Prøv her, det fungerede så godt, dengang landet det var bygget på whisky og cigarer. Ja. Det var simpelthen, det var de fede tider. Det var whisky og cigartiderne. Dem der, hvor man lige, du ved, man havde ens baghånd, var altid en lille smule rød. Ja. Hvorfor den der? Det er sgu også, fordi man skal slå. Ja, det var det. Og det er jo kone det er jo kone og børn. De skal lige varpes på den ene side af kinden med flad baghånd. De skal lige have en hurtig. Ja. Ja. Men dengang, der skulle man også være 35 og eje noget, før man bestemte. Så ja, viste man ligesom, at det var de gode holdninger, der kom. Jamen, det er også det. Altså, helst gerne, at det var sådan en høj hat, du ejede, ikke? En høj hat. En høj hat. Nummer 9. Mm-hmm. Skal der være tilslutning for både Folketinget og befolkningen, hvis grundloven skal ændres? Igen, der vil jeg jo sige nej. Det burde der jo ikke være. Jeg synes bare, man skal kunne ændre den, som man lidt vil. Fordi igen, altså det der med ytringsfrihed, ikke også? Man siger godt nok, vi har det, men man føler sgu egentlig ikke rigtigt. Nu har da heller ikke ytringsfrihed i Danmark. Hvorfor har vi ikke det, Andreas? Jamen, fordi der er mange ting, man ikke må sige. Ja, jamen det er der. Vi har jo ikke. Jeg må jo ikke sige ting. Altså, jeg ved godt, at jeg skal stille til ansvar for det, men jeg må da ikke sige det alligevel. Nej. Og derudover, så har staten jo også valgt, ikke at det selvfølgelig er noget, jeg går ind for, men staten har jo også valgt at sige, nå, men nu må du ikke gå ind på de her hjemmesider her. Ja. Det er de her torrentsider. Dem er det bare nede for. Dem må du ikke gå ind på. Ja, de skal. Også selvom der er jo, selvom der er både ulovligt materiale, det er da klart, der er også lovligt materiale der. Ja. Så. Men altså, jeg synes det er bare, at de skulle kunne have lov til at ændre. Man følger jo ikke alligevel. Men ja. Det er åbenbart, så skal man stemme om det. Check. Og det er altid et eller andet pis med kongehuset, når man skal stemme om den. Det var det sidste par gange. Ja. Så er det sådan noget med tronfølgeloven og sådan noget pis. Danmark. Danmarks befolkning var fra middelalderen opdelt i fire klasser. Nå. Der blev kaldt for stændere. Hvilken fire stændere var der tale om? Kongelige soldater, dommer og lærere, sømænd, adelen, kongelige soldater, adelen, gejstligheden, borgere og bønder. Jeg kan godt lide borgere og bønder. Ja, ikke. Jo. Fordi sømænd, adelen og kongelige soldater, hvorfor? Nej, vel? Nej. Kongelige soldater, dommer og lærere. Lærere. Why? Ja, det er det. Så jeg tænker, adelen, gejstligheden. Også fedt at kalde det gejstligheden. Jamen, det er jo gejstligheden. Ja, det er det. Den tager vi der. Det var nummer 3. I 1933 indgik regeringen og de gamle politiske partier et forlig, der skulle sikre de økonomiske og sociale forhold. Det kaldes forliget. Amalienborg-forliget, Ønslærgade-forliget eller Kanslergade-forliget. Det hedder Kanslergade. Ja, det er Kanslergade. Ja. Det var dengang, man sørgede for, at sådan nogle
fra nationen, de kunne få nogle penge hver måned. Ja, faktisk. Ja. Hvad hedder den ordbog, som Dansk Sprognævn udarbejder? Er det retskrivningsordbogen, Danmarks ordbogen, eller den komplette ordbog? Det er retskrivningsordbogen. Prøv nu at høre. Der er mange, der ikke ved, at der er noget, der hedder kanslergadeforliget og sådan noget. Hvorfor skal ingen vandre vide de ting her? Jeg føler ikke, det har noget at gøre med, om hvorvidt man kan gebære sig i dag. Nej, prøv at høre, der sidder mange ude i Aalborg Øst. Ja. Jeg ikke ved noget som helst. Double A. Ø. Ja. Double A. Ø. Ja. Som vi kalder her i byen. Ja. Vi kalder faktisk derude, det kalder vi Ø. Det er kun dig, der gør det. Ja, lige fundet på det. Ja, det er kun dig, der gør det, dine spasser. Ja. Nå. Men nej, der er jo mange, der ikke ved det der derude. Mm. Og de får lov til at blive her. Ja, ja. Og jeg bliver æderbent rasende, at hvis min pizzamand han bliver smidt ud, fordi han ikke ved, hvad kanslergade for livet er. Jeg tror sgu da heller ikke, at en pizzamand yder på Østet, den er jo kold, inden du når at komme for den her. Der ligger der ikke også, lige her nede på gaden, der ligger der 6.000 pizzerier her i Øgen. Du er også lige glad med kold mad, selvfølgelig. Gør vi nu det der med kold mad til en status ting? Ja. Nummer 13, ikke? Hvornår under 2. verdenskrig blev Danmark besat af tyske tropper? 1. september 1939. Ja, det var lige præcis den dag. Ja, det var det. Det var 9. april, ikke? Ja. Og det ved jeg kun, fordi jeg har set en fed film. Fed film med cykler. Kan du huske den film? Her vil jeg også sige, det er så super fedt, at vores grænsetropper, de kørte på cykel, og så skulle de lære at pumpe en cykel og lappe den hurtigt. Jeg er glad for, at vi gik fra den strategi, men de cyklede ret hurtigt. Ja, ja, og det bevares. De kunne da også komme billigt omkring. Ja. Og det er da også nemmere at trække en cykel med igennem en lille skov, end det er at trække en bil. Ja, det er rigtigt. Det er nemmere at trække en cykel gennem skoven, end at trække en bil. Det er rigtigt. Det er jo rigtigt, fanden. Nu kommer der faktisk en, hvor jeg også er lidt i tvivl. Hvornår blev folkeviserne nedskrevet? Mm-hmm. Var det 1200-tallet, 1400-tallet eller 1500-tallet? Det ved jeg faktisk ikke. Folkeviserne. Ja. Skal vi ikke skyde på, det omkring 1500-tallet? Jo, lad os da gøre det. Her kommer rationalet. 1200-tallet. Der var de jo travlt med at skrive en jysk lov. Dengang tog det lang tid at skrive ting. Der tog det lang tid at skrive ting. 1400-tallet, der havde de stadig skrivekrampe. Så var de klar igen i 1500-tallet. Du tager ordene ud af min mund. Det er det, der. 15. Er det en betingelse for at blive udnævnt som minister, at man er medlem af Folketinget? Nej. Nej, det er det jo svært ikke. Tom Øger. Ja, men det er jo også noget pisse noget, at det folk, de bare hiver folk ind. Nej, men det er jo fordi, at en minister er jo faktisk egentlig en ansat. Ja. Jamen igen, jeg kan egentlig også godt se, at man kan få den bedst kvalificeret ind. Mm, det er også det. Altså en minister har egentlig ikke, altså i princippet, noget med politikken at gøre som sådan. Jo, altså de skal jo selvfølgelig overholde den politik, der er lagt. Mm. Men det er jo sådan set bare en ansat i et ministerium, som så bestemmer direktøren i et ministerium. Tit så vælger man at gøre det, at man tager en person fra Folketinget ind i, hvad hedder det, ind i den her, så er det sådan noget med, så må man få andre folk ind i stedet for den person, og pisse og papir og sådan noget. Nå. Så er det længere noget den vej. Nå. Ja, ja. Hmm. 16. Under Københavns bombardement i Europa, England, den danske flåde, hvilke år fandt Københavns bombardement afsted? Er det slaveriet, vi snakker om? Ja, det er præcis. 1807, 1864, 1940. Det er i hvert fald ikke 64. Nej, der er vi travlt med at tabe sønder. Der er vi rigtig travlt med at tabe sønder. 1940, der er vi travlt med at tabe tyskerne. Mm-hmm. Så i 1807, der tabte vi nok ting. Det er også mit Hvorfor vil folk egentlig være i det her lorteland? Det var der, hvor englænderne testede faktisk raketter for første gang der. Ja. Det var første gang, man lavede raketter med i krig. Her vil jeg gerne sige til vores engelske brødre, thank you. Bare fordi, jamen, det var også fordi, vi havde en pisset konge, der valgte sin lyster, der holdt med Napoleon. Og så tænker man jo bare, ja, men ved du hvad? Hva? Det er jo dem, der har det bedste mad. Og mest villige kvinder. Jo, men hvis ikke det var, så havde vi havde stadig haft Norge. Jo, men... Olie, ven. Det er rigtigt nok. Olie. Men prøv at tænke... Vi kunne have 3% af verdens aktier. Prøv at tænke, hvis nu man var født dansker op i Bergen, og man skulle køre til græns for at hente piller. Kæft, du skulle køre langt, mand. Hold nu kæft, det er jo nærmest også grænsepris, når du kører op til Frederikshavn, op til... Hvis vi stadig havde Norge, så skulle man køre helt til græns for at få billig øl. Gud, er det ikke billigt i Finland? Det må det næsten være. De er så pissefulde hele tiden. Nå, men så skal du bare den anden vej op, den skulle længere. Den skulle længere. Man skal bare køre så langt for at køre billige piller. Jo, men så har du til gengæld haft masser af oliepenge.
Jo. 17. Hvornår opnår man ifølge protestantismen frelse? Gennem afholdenhed, gennem gode gerninger, gennem tro. Det er gennem tro. Der skal man tro for meget på det. Ja, afholdenhed. Jeg har altid fået at vide, det er derfor, jeg er en god kristen. Jamen, de ser ved. De ser ved jo for himmel og vin, I skriver i kirken. Men det kan også være fra... Er det ikke afholdenhed? Er det ikke bare fordi, du det så er undskyldende med, at det er grund til, at du ikke pounder? Jo. Ja, det er gennem tro. Man skal tro lidt for meget på Jesus, så er man frelst. Ja. 18. Så slipper man også for at betale for ting. Ja, det er rigtigt. Det kan godt lide. Ja. Er Folketingets ombudsmand uafhængig af sit arbejde? Ja eller nej? Uafhængig af sit arbejde? Der står, er Folketingets ombudsmand uafhængig af sit arbejde? Ja, ja. Det er derfor, han er en ombudsmand. Ja. Domstolene har den dømmende magt. Hvad indbefærer det? Er det flertal af dommer ved dansk domstol? Nej. Er det gør konflikter mellem borgere og mellem borgere og mellem borgere? Mellem borgere og stat? Ja. Samt dømmer i strafferet. Er de ansvar for offentlig forvaltning for lov, som folk skal vide til? Ja, det er dømmer i strafferet. Ja. Hvor mange kommuner er der i Danmark? 90, 95, 98? 98. Hvornår levede komponisten Carl Nielsen? Igen, hvorfor skal Mohammed vide det her? Jamen Carl Nielsen, han er faktisk ikke sådan super gammel. Jeg har været nede i Odense og se Carl Nielsen museet. Jamen, tror han døde i 65? 65, bum bum bum. Det, hvad er de andre valgte, for det kunne godt passe. 40 og 39, 31. Det er jo den store danske komponist, fanden. Jamen, jeg ved ikke, hvem Carl Nielsen er. Det er den danske komponist, vi har haft. Det kan godt være, at han var den danske, men så god var han jo åbenbart heller ikke. Nej, men altså for helvede, vi har jo ikke... Hvad har du regnet med, vi har Beethoven og Mozart? Beethoven og Mozart? Det er ligesom, at jeg spiller Punky Mango. Vil du gerne spille på min GameStation? GameStation. Det er min setbox. Det er fedt med Mozart og Beethoven. Nå, Beethoven og Mozart. Nå, nej. Jeg kan ikke sige det igen. Mozart og Beethoven. Mozart og Beethoven. Han døde sgu nok i 40'erne. Hvad siger du, Mozart? Det er alle sammen sort-hvid billede. Ja, 40'erne, det er fint. Det er alle sammen sort-hvid billede. Ja, det var det også. Det var lige meget. Det var... Fuck nu, Carl Nielsen. Vi er så gode og danske, vi kan godt lige swing to forbi. Ja, ja. Hvilken rolle har rådet for den europæiske union? Rådet sikrer, at EU-lovgivningen bliver overholdt. Rådet er den EU-institution, der kommer med forslag til nye lovgivninger. Rådet udøver sammen med EU-parlamentet EU's lovgivningsfunktion. Det kommer ikke med forslag til nye lovgivninger? Jo, det har jo ikke rigtig noget med så meget andet at gøre. EU-rådet laver jo ingenting. Nej, det gør det ikke. Jeg ønsker, jeg var med i det. Ja, og de får fandme mange penge for det. Så er der bare flypenge til diæter hele vejen derned. Ja, så sidder de så og siger ting som, jeg kan ikke lide kanel. Skal vi ikke sige, at kanel er ulovligt? Vi gør store mængder kanel ulovligt. Ja. Jeg hader julekager. Ja, det er sådan, når de sidder og laver noget. Ja. Jeg kan ikke lide gløngøresil. Så nu er sild forbudt. Hvorfor tror du, de har lavet fiskekvoner? Gud, det hele det baserer på rådets diæter. Ja. Eller faktisk diæt bare. Ja, ja. Krumme agurker. Jeg kan ikke lide, hvis der er krumme agurker. Hvis den her agurk her, den bare sådan er lidt for krum, så må du ikke sælge den. Ja. Hva? Men jeg gider simpelthen ikke at skære en krum agurk. Det er simpelthen svært. Ja. Og i årene 1657 til 1660 var Danmark i krig med Sverige. Hvilke konsekvenser fik det for Danmark i 1658? Danmark vandt den svenske landdel i Småland. Danmark måtte afstå Skåne, Halland og Blekinge. Danmark, Norge og Sverige blev samlet under Kalmarunionen. I 1600? Ja, 1658. Jeg tror, det er der, vi måtte afstå Skåne, Halland og Blekinge. Ja, jeg tror faktisk også, du er ret i. Ja. Det er jo lidt noget andet med det der Kalmarunionen. Ja, det var i 1300 selv. Det var under hende der, den første dronning, vi nu engang havde der. Ja, ja. Det er også set. Ja. I historien om Danmark. Ja. Fremover op. Jamen, det er så godt. Han er så god, Lars Mikkelsen. Jamen, det er han. Ja, det er han. Jeg glæder mig til at se, når han skal fortælle om negerslaver.
Ja. Nu siger jeg negerslaver. Det burde vel være det samme som hvis man siger neger. Hey, har Danmark ikke medlemmer i Europaparlamentet? Om hvad? Har Danmark medlemmer i Europaparlamentet? Nej, sikkert. Den ene er i hvert fald medlem i felt. Meldt og felt. Det er han jo så ikke mere. Nej. Forbandet kuglepind. Altså, og her må man sgu give, den korte avis, radioavises betragtning, fuldstændig ret. Hvorfor helvede var det ikke bare, altså hvad kan det koste at få lavet de her 10.000 kuglepind? Hvis du vil give 100.000 til en ven, ja. Hvad fanden det er? Hvorfor fanden kan du så ikke bare få lavet 10.000 kuglepinde? Jamen, det var så altså det der med, så kan du betale alt den overpris, du overhovedet vil for de fucking kuglepinde. Hvis du bare havde beviset for, at jeg har faktisk kuglepinde. Ja, hvis du har en. Mm, du bare har en. Ja. Der er ingen, der spørger, har du flere? Nej, jeg har, altså, hvis man kan se, der er jo faktisk en kuglepinde her. Jamen det er også det. Det er jo ikke svært. Det er jo super sjovt tænkt, at det der med, hvorfor er det der ikke bare blevet lavet lidt? Ja. Altså helst skal de begynde at ringe ned til de der polske folk der, til at lave nogen af dem, bare så der er et bevis. Ja, så får de dem, som jeg også står det på polsk. Ja. Hvad er en overenskomst? En aftale mellem fagforeningen, en arbejdsgiver eller en arbejdsorganisation om løn og arbejdsvilkår inden for, det er sgu nok. Eller hvad er de andre? En samarbejdsaftale mellem stat, regioner og kommuner, som indgås hver andet år. Ja, det er sgu nok nævnt, ikke? Hvad med arbejdsgivernes trældom? Arbejdsgivernes trældom? Nu stopper du selv. For det første, du er ikke arbejdsgiver. Nej. Du er selv under en overenskomst. Nej, det er ikke. Er du ikke det? Nej, nej. Ej, hvad fanden det for liv, du lever? Ja, i øvrigt, så er der ingen, der er rimelig sådan klar over, hvad du laver. Der er du meget sådan tjener penge for venner. Der er ingen, der er sådan rigtig er klar over det. Det vil jeg sige. Læg mærke til det. Ah! Også fedt, at du nævner dit vælger og drøb på dit bord. Min nye bord. Dit nye bord. Dit tunge bord. Det er simpelthen tungt. Ja, det er det. Nå, vi er nået 26. Vi skal i gang med det her. Vi skal i gang med det her. Ja. Hvor mange stænderforsamlinger blev der oprettet i 1864? Det ved jeg ikke. Stænderforsamlinger? Jeg ved ikke engang, hvad det er. 3? Hvad er 2, 3 eller 4? Hmm. Der var jo 4 stænder, kan man sige. Så skal vi ikke bare sige 4? Jo, vi siger sgu 4. Ja. Nej. Bønderne havde vel ikke lov? Og der var, det var i 1700-tallet, det der stand, hvad var det, de hed? Nej, hvad var det, de hed? Der var de bundet til en gård. Stavnsbunden? Ja, det var opfattet der. Mm. Ja, hvornår overgik det danske monarki fra valgkongedømme til arvekongedømme? Det gik det vel i 1200-tallet, 1400-tallet, 1600-tallet. Jamen, 1600-tallet, det var der, vi egentlig ville komme. Skal vi så ikke bare sige det omkring der? Jo. Hvornår blev Nordslesvig, også kaldt Sønderjylland, genforenet med Danmark? Nordslesvig. Sønderjylland. Sønderjylland. Det var 1945, 1920 eller 1807. Det skulle da 1807, det skulle da kun være, hvis en af de raketter der, de ramte grænsen, når den blev rykket. Ja, det til at sige, var det ikke, det var da efter 1. verdenskrig. Ja, så det var 1920, ikke? Jo. Godt nok. Igen, hvordan fanden skulle en eller anden undskyld sige, en perker vide det her? Men ikke der skulle de vælge, hvor de ville hen. Jo. Og der var egentlig også flertal for nede i nogle af de områder lidt altså nede i Tyskland. Altså nede i syd, Slesvig. Mm. Ikke også? Der sagde man jo, nej, dank. Mm. Og op nordpå, der sagde man, jo tak. Ja, fint dank. Ja, fint dank. Men der var jo også nogen, hvor de sagde ja, men så for ligesom at gøre det hele nemmere i overgang, så endte de med at være i Tyskland alligevel. Der er blandt Flensborg. Altså i 1920, der havde man jo stadig den der kolonimentalitet, hvor man bare på et kort satte en streg, og så var det der grænsen gik. Mm. Hvilket også var fremragende. Ja, yeah, det er fint. Ja. Ja. Igen, nu kommer der ingen ting her, også, hvor jeg tænker, hvorfor skal du vide det her, for at have en pizzabæks i Danmark, eller en eller anden billig herrefrisør? Ja, det kunne også godt være en grønthandler. Hvad? Ja, en af de tre. Ja. Hvad handler balletten Sylfiden om? Det er jo dit liv. James, der på sin bryllupsdag løber bort med en kvindelig luftånd. Sylfiden, der er centrum for en teatertrup. Blomsterfest i 1800-tallets Italien. Hvad handler sylfiden om? Jeg ved det ikke. Jeg er ikke sylfiden andet. Jeg kan læse nummer 2 svar. Sylfiden er centrum for en teatertrup. Og hvad hedder stykket? Sylfiden. Altså, en sylfide er jo også en snærpet og penitten type. De andre blomsterfest virker ikke for mig som en særlig penitten og type, altså. Du siger det jo, som om jeg bor et videre. Jeg aner ikke, hvad... Du ved ikke, hvad en sylfide er? Nej, jeg aner det ikke.
En sylfide er sådan en... Snærnet panitten-type? Ja, faktisk. Som du lige sagde? Som jeg lige sagde. Okay. Så... Nummer 30. Vi er kun 10 igen. Ja, vi er kun 10 igen. Hvilken offentlig myndighed har ret til at udskrive skat? Det har staten, regionen og kommunen. Det har staten og kommunen. Det har kun staten. Det kommer vel an på, hvornår det er. Altså, hvornår den er lavet, den der. Fordi der var jo sjovt nok det, de kaldte for EFI, som valgte, at alt skulle ligge under staten. Og så... Jamen, den er lavet i 2015, den her. Den er 15. Ja. Men det er også der, EFI var. Var det ikke der, hvor du endte med ikke at skulle betale din licenspenge? Jo, fordi de slettede den. Ja, det er også det. Men den ligger jo egentlig ved kommunerne og ved staten. Ikke? Staten. Jamen, betaler du ikke skat til regionen? Det mener jeg ikke, man gør. Jo, du betaler regionsskat. Så er det jo staten, regionerne og så kommunerne. Men det er jo kommunerne og, hvad hedder det? Men tag kommunen, fordi jeg mener også, den godt er, når kommune og stat. Okay. Nej, men staten, kommuner, regionerne, de får sgu penge fra staten, ja. Nå, 31. Enevælden havde en særlig betydning for den danske statsadministration. Hvilken ansættelse som embedsmand i statsadministrationen blev gjort arvelig? Der opstod en enig central administration. Statsadministrationen blev flyttet ud til forskellige dele af landet. Under Enevælden, der opstod der en enig central administration ved en mand, der sagde, det er mig, der bestemmer her. Men sjovt nok, så er statsadministrationen også blevet rykket ud, fordi de skulle have regioner, hvor de gjorde det. Det var den. Det skulle under Enevælden. Det var der, hvor han så satte han ud, så var der sådan en mand, der, sådan, du ved, der skulle kratte skatter ind, så var han en embedsmand i det område. Okay. Det er også derfor, Aalborghus, eller Aalborg Slot. Er det så ansættelse som embedsmand i statsadministrationen blev gjort arvelig? Eller statsadministrationen blev flyttet ud i forskellige dele af landet? Ja. Okay, så tager vi den. Hvem har valgret til Folketinget? Nu siger jeg ikke, hvem der ikke burde have det, så vi går bare... Du vælger bare... Gud, hvornår havde den første Olsenbanden-film premiere? Var det 1971, 1970 eller 1968? Jeg mener, det er 1968. Jamen, det var der, hvor Benny, han var kæreste med en pornstjerne. Ja, etteren var virkelig fremragende. Det var virkelig fremragende. Det var grov. Ja, det var det nemlig, og der boede ikke nogen på bordel. Ja, ja. Det var vanvittigt sjovt. Ja, ja. Og de var hele tiden inde i den der bollebio. Ja, det var det. Og hvor Egon, han skal smide noget høn, når kvinder ud fra sit soveværelse. Kan helt mange høns? Ja, det er fordi, så går han og klapper med alt sammen på måde, og siger, bok, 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 ja. Skud. Det synes jeg er vanvittigt sjovt. Ja, godt. 68. Ja. 34. Påskeæg har rødder i et gammelt symbol, hvilket frugtbarhedssymbol, nationalsymbol, symbol for at blive voksen. Jeg tænker frugtbarhed. Det tænker jeg også. Hvor mange års undervisningspligt er der i Danmark? 9, 10 eller 12? Er det ikke 9? 9. 9, ikke? Børnehave. Nej, 0. 0. klasse, vi taler 10, med så. Nu. 10 nu. Ja, 10. Kan du huske, vi gik i folkeskolen, der gik ud af 7. klasse for at komme ind og feje på et værksted eller et sted? Nej, han blev smidt ud. Blev en gang smidt ud? Nej. Prøv at tænke sig at være så udulig. Han var fandme også en pik. Han blev jo smidt ud fra skolen. Jeg kan ikke huske, hvad fanden det var, han lavede. Jamen, han lavede ingenting. Det var derfor, han blev smidt ud. Der var et eller andet. Jeg husker, han sparkede mig over anklen. Ja, men han lavede et eller andet et par gange, hvor han så blev smidt ud. Og så endte han jo så med, ja, og skulle hen og feje i... Så var det jo sådan en standistol, han endte med at feje ved. Ja, jamen, han blev sådan, det var han, men han var virkelig også bare en pik. Ja, det var han. Jeg kan huske, at han, det job, det fik han, fordi den der studievejleder, som vi havde, der jo så skulle smide ham ud, valgte at sige, det her, det kan jeg ikke stå inden for, så han skaffede ham fejejob, bare for han havde et eller andet at lave. Men jeg kan bare huske, jamen, han var bare så pik. Det var også hans anden skole, han var smidt ud fra. Ja, ja, men han var bare så pik, og så ja, begyndte han så at møde op på skolen og ryge med de andre og sådan noget. Ja, ja, han gædede sig også. Ja, ja, for fanden, han stod farvet på værkstedet. Hvornår indførte Danmark paskontrol ved den grænsen til Tyskland? Februar 2016, december 2015, januar 2016. Det kan jeg ikke huske. Og jeg tror, nu er vi på grænsen af, hvor mange vi skal have ret. Hvor mange fejl må vi have? Det kan jeg ikke huske. Ikke 5 eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Jeg tror, vi er røde. Der er mange af dem, der har været bare skudt fra hoften. Ja. Okay, prøv at give mig årstallene igen bare. 16, 2015. Okay, så er det i... bum, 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 bum. Det var under den nye regering, ikke? Jo, men... det må være februar, så. Ja, jeg tænker for også. Han gjorde jo til i januar. Ja, men så var det... Vi var ude at rejse, da de vandt. Vi var på en færge. Ja. Ja. Ja, der. Det var forrige år. Det var jo sommer. Og det var sommer.
Så er det nok december. Ja. Okay. Godt. I maj 2016 blev der holdt konference Women Deliver, afholdt i København. Hvem var protektor for konferencen? Det er ligesom Dronning Margrethe den anden. Nej, det der. Kronprinsesse Marie. Prinsesse Marie. Prøv at, det der, det er Marie. Det der, det synes jeg er noget pis. Er det Mary eller Marie? Jeg tror det er Marie. Er det ikke Mary? Er det Mary? Det er Mary. Hvis det er Marie, så griner jeg. Ja, sikkert. Ja. Hvilken tidligere dansk statsminister døde i en høj alder i marts 2016? Det var Jens Otto Krag, Poul Schlüter eller Anker Jørgensen? Det var Anker. Danmarks tillidsmand. Mm. Hvor mange er vi tilbage? To. Hvilken nordamerikansk statsleder besøgte i Danmark april 2016? Den mexicanske præsident, den amerikanske præsident, den kanadiske premierminister. Det var Obama. Var det krigsministeren? Ja, det var Obama. Mm. Det var skursverden, som vi kalder ham, ude i byen. Fordi han er glat og mørk. Nu har jeg jo for nyligt set en film sammen med dig på Netflix, hvor vi så, at der var faktisk også en general, som blev snydt for et møde. Ja, hvilket jeg synes er en større nyhed. Ja, det synes jeg også. Sidste spørgsmål. Hvilken dansk restaurant fik sin... Nummer. Nej, der er nemlig ikke. De fik sin tredje Michelin-restaurant i februar 2016. Var det Geranium? Nå, ja. Ja, det var det. Fuck de andre. Så for satan. Lad os så se. Hvor fanden står det henne? Hvor mange fik rigtigt? Okay. Man skal have 32. Ud af hvad? Ud af 40, ikke? Ja. Vi fik 34 rigtigt. Yeah, niggas. Vi må blive. Skal vi se, hvad vi har forkert? Ja, vi skal lige se, hvad vi har forkert. Okay, vi starter fra bunden af, for det er nemmest. Ja. Okay, det var så ikke den amerikanske præsident, der var på besøg i Afrika. Åh gud, hvor er jeg glad for det, der satte den på. Det var ikke i december 2015, grænserne blev sat op. Paskontrol. Ja. Jeg ved ikke, hvornår. De viser heller ikke, hvad for nogen, der er de rigtige. Siger bare, du er idiot. Ja. Og der var en med. December. Det er her til sidst, hvor vi blev træt, vi har svaret forkert. Det var også med enevælden. Der, hvor der stod statsadministrationen, blev flyttet ud i forskellige dele af landet. Det var også forkert. Og så sylfiden. Var det også forkert? Ja, det var også forkert. Ej, var du bare den største pung i verden. Jeg ved ikke, hvad det er. Og så er det også forkert. Hvad rolle har rådet for den europæiske union? Det vidste vi heller ikke. Og så også Carl Nielsen, hvornår han levede. Det vidste vi heller ikke. Nej, jeg har været nede på museet, jeg ved ikke, hvornår han døde. Var det 60'erne? Ja, det ved jeg det. Men der står ikke rigtigt svar. Der står bare, at du er en idiot. Nå, men det var danskhedsprøv. Vi må godt blive i Danmark med nød og næppe. Jeg er glad for det faktisk. Først, da vi kommer herned. Altså, det er jo faktisk det sidste spørgsmål, det her. Ja, det var der, hvor vi blev træt. Ja. Det var sådan lidt... Ja, ja. Men var det, skal vi så ikke sige, hey, vi må blive? Fuck jer. Yeah. Fuck jer. Yeah. Vi ses næste onsdag. I får lov til at høre os igen næste onsdag. Og der vil jeg gerne have lov til at komme med en teaser. Ja, kom så med den. Fordi jeg glæder mig sindssygt meget til næste afsnit. Jeg har jo inviteret Nikolaj med. Jeg skal jo til arrangement. Ja. Jeg skal jo til galaåbning. Ja, jeg synes, vi skal vente med at fortælle, hvad det er for en galaåbning. Jamen, vi skal til galaåbning. Grand opening. Ja, som man siger. Og jeg tænker, for jeg ved, der er en... jeg har allerede spottet, hvor vi skal sidde. Mm-hmm. Vi skal jo sidde og være sådan lidt flue med væng, for der er jo en bænk lige ved siden af. Du ved, ved døren der, ja. Hvor vi kan sidde på optale dernede fra, mm-hmm. og lige spotte dig, så sidde og kommentere lidt på, hvad der sker og sådan noget. Mm-hmm. Det tænker jeg, vi godt er, mm-hmm. når vi skal til grand opening. Selvfølgelig, når vi har været hen og fået vores drikkelser og bespisning. Vores komplementære bespisning. Ja, og kæft, det træster mange, vi skal til. Ja. Men her er der ikke andet end at sige, tak for den her gang. Følg os på diverse medier, Twitter især. Det er vi rigtig glade for. Har vi overhovedet nogle følgere på Twitter? Ja, det har vi. Jeg tror faktisk, vi har en enkelt eller to. Sådan. Og den er også on fire. Sådan. Det bliver lavet opslag derinde. Eller bare sådan en stemningsmæssig ting. Vi behøver ikke at lave opslag, fordi folk de følger os derinde alligevel. Ja, det er sådan det. Ja. Facebook også. Ja, Facebook. Instagram. Instagram. Og anmelder os på iTunes. iTunes. Tak for den her gang. Tak for den her gang. Crazy mother.